har bot. Det bliver sgu god vis. Ham den anden, han har 13. Report dem. dem. Begge to. Ja. Steam. Hvem er det? Ja, ham der Hafla. Han har 13 timer. Eller Wafla. Jeg tror til kun det er ham der Trump, der hacker. Så... Vi har ham der nederst på deres hold, han er også 0 timer sådan legit. Ja, han har den der indgang, hvor det er, de ikke engang kan sætte spillet op. Han lavede sådan det sygeste 1D. Fuck det, jeg reporter de 3, der ikke har timer. Hvem er det? Det er Ham der Trump, og så Hafla, og så Iola. Og så går vi direkte ind i pistol, nej, ikke? Så bliver vi alle sammen bare skudt i spawn. Ej, vi skal prøve på at bait dem, så den bandet. Jeg skal bede. Hvem køber mig en deagle? Sjov. Det gør jeg, har grib. Okay, tak. Ej, det er for Giv sjov. mig en deagle. Værsgo. Tak. Det- Fuck, det sygt deagle, mand. Holy shit, mand. For hvis du godt nok game, så behøver den kun et skud i hovedet. Ja, det gør du så ikke. Jo, så rammer vi lige i panden. Bare gå af og så. Ja, så skal du stå tæt på, jo, din nød. Det var fucking... Nej, er der en, der gerne vil boostes op? Ja, tak. Simon, du har bomben. Jeg lever Du skal midt ikke på... lave- Ej, jeg døde! Ja, Simon, du Ja, det var til faktisk retarderet. Kunne du Han bare? hacker jo, han Bonnie hacker. var han bare hele vejen. Ja, vi kan ikke vinde, han hacker. Du skal først surrender du. Hold nu kæft, han hacker. Hvem var det, der blev boostet? Giv ud midt, Simon. Hvor er det, du skal ud midt? Hvorfor? Ja, Giv mig han en bombe. fucking sidder og snyder. Nej. Hold nu kæft, han hacker også ham der. Jeg tager dem 75-6 skud. Hold nu kæft, shit. Fucking bøsse, kom her. Jeg føler, at der er en botter mig bagfra. Kom nu sten til bomben. Du er aced! Han er aced! Ja, og der var ingen headshots, var der. Jeg var så... Lol, ham der, Trump, han skød mig igennem. Så I den? Fucking hacker, man! Fucking cheater! Så I den måde, han Let's go B! Go B! No go A! Go B! No go A! We go B! We go B! We go B! Vi går B nu, drenge. Det er ikke noget, der kan skyde fucking på. Mobi. Lad os gå B. Fuck jer, du. Nikolaj, du siger det ikke er din account, ikke også? Find lige noget hack. Nej, det har han sgu ikke. Det var bare... Henny ass! What the kill? Oh my god, han dinger mig bare lige med Hvad det fuck er samme. der sket med site? Ja, det blev nemmere. For lige boost mig hinanden. Det skal være med scientist. Sidste han er på A, det er Trump. Han dingede mig igennem døren. Bonnie hopper Ja, bare på A. helt. Han var i connector team, det lille kutter var. De fake Nej, calls, der er allerede sidste var på A. Jeg sagde sidste var på A, hvis du ikke hørte det. Det er datid-formen. Ved du, hvad datid det hedder på latin? Ja, men du sagde ikke, hvor lang tid. 2 sekunder, det er jo også datid, ikke? Jeg sagde var. Ja. Det kan da ikke bruge til noget. Så kan han jo godt have noget at flytte sig. Det kan Ja, ikke prøv at Tim, det vil svare til, at du sidder på A, og du er lige plantet i 1 mod 1. Han var i spawn, Nej. altså 1,55. Jeg kan ikke bruge det til noget, hvor han var. Ja, så kan du lige så godt tænke dig frem til, at han ikke er i den. Det var lige så godt være med at sige noget. Fake calls. Jeg tog det Russia med, tror jeg. Så lad os flække dem. Hold nu kæft, han hacker. Hold nu kæft, han one day over med for eksempel. Du kan stikke med. Jeg er lige klar på næsten her. I'm throwing a flashbang. Smoke! Fuck you, Tim. Jeg fik trumpen. Så han fik mig. Minus 48. Throwing smoke! Side clear. Both coming from CT. Green, see if you can Go come B. side, go side now. Green, just go side, you dumb faggot, listen. I'm throwing a flashbang. Flashbang! Grenade! You hear him fucking see to you. What are you looking at? Fuck, jeg filmede min ace, jeg gjorde.
Simon, skal du boost? We must work together. Simon, ring lige op igen på Skype. Grenade out. Grenade. Smoke. En, der står på A-site med... Helvede. Han tager ikke Throw in smoke. Throw in a flashbang. Throw in a flashbang. Well, we appreciate your help, man. Okay, det er obvious det der. Hvad fuck sker der på Skype, Simon? Din bøsse. Kan du høre mig? Ja, hvorfor crashede du Skype'en? Det gjorde jeg heller ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor det skete. Tim lagde på det pludselig. Ja, det er dig, der havde ejet samtalen. This is what we have been Ja, working for. men Tim lagde stadig på. Fuck, ikke nogen lyd igen. Ja, jeg kan høre jer igen. Kan I høre mig? Ja. Ham der... Trump, han er fandme lidt fishy. Smoke. Nogle ashes. I'm throwing a flashbang. Simon, hvad for våben har du? Godt, klam videre. Wow, han står bare ude i midten. Han står helt stille ude midt på. Bang. Jeg kan flash. Simon, Nikolaj, jeg flash ud. Nej, det kan vi Der er to derude. Der er to lige til højre, Tim. De er lige til højre. Jeg sagde det. Ja. Jeg siger, de er til højre. Hvorfor hovedet gå ud? Jamen Simon, han sidder og hænger. Så du det der? Jamen, hvorfor hovedet gå ud? Når jeg siger, han er der, hvorfor går du så hovedet ud? Jamen Simon, man kan ikke gøre en skid alligevel. Det er jo lige meget, når jeg siger, han er der, hvorfor går du så ud? Han er midt hver eneste gang, bare Rush B. Rush B. Let's go. Throw in a flashbang. Ja, så går du selv B. Nej, det er rimelig vildt, jeg stadig aced mod ham. Ja. Der var også en sag, Throw in smoke. Smoke. Jamen, det var det færdigt. Jeg har været hvid sådan 20 sekunder. I'm throwing a grenade. Jeg blev skudt igennem muren. Han skød mig igennem muren. Tim, prøv at se der. Hvis Vi holder... Hvad for en? Hold nu! Ja. Han skød mig igennem ventdøren! Han skød mig igennem ventdøren i hovedet! Ja, men han er... Det kommer der, når han dræber dig første gang. Bro, you got... Kig ham ved den anden side. Grenade. Flashbang. Ej, det var ikke engang hacker, så det er fint nok. Nej. Gør ikke Det ville være fedt nok, hvis det var hackeren. Der er en hacker der. Ja, nej, det der er det ikke engang. Hacker der. Han går nu. Nej, det scripter fandme også. Skal vi ikke bare købe hver runde og håbe på, at vi kan dræbe dem? Vi bliver nødt til Rush B hver eneste runde. Vi laver... Ej, vi stiller os bare... Der skal stille sig 3 ude foran midt der. Nej, vi booster 2 op på... Han er ikke. Ja, det er ikke engang sjovt. Skal vi Det ikke var bare altid... til at se i warm-up, at han sad og snød. Smoke. Er der ikke en, der kan booste heroppe på? Hvem var det, der kastede den? Ej, prøv lige at se, hvordan smuk den der ligger. Lilla, du kan ikke komme herop bare. Frederik, prøv lige at komme... Ej, han har ikke fjernet bilen. Nu kan du vist ikke lige komme op, bare. Jo, det kan jeg godt ikke bare knife dig. Han har ikke engang fjernet bilen. Hvem er Rockstone, der er bilen? Oh my god, Var der ikke patch notes? Jo, han vil bare vente den om. Jeg er bange, jeg bliver bare bilet, for at hente den. Han er bilen. Det er bare han lidt. Ej, det var altså et rimelig sygt video, jeg fik der. Nej, han er her med mig. Rammer mig 3 gange i hovedet. Ej, jeg ramte ham på 73 i hovedet. What the fuck?
så jeg ikke engang. What the fuck? Jeg kunne bare... Jeg var fandme imod dig, Halle. Jamen, de sidder... Der er 2 af dem, der snyder. Nej, der er 3 af dem, der snyder, Nikolaj. Det er ham der. Hasselraft. Nej, hvad hedder han? Jeg tænker om 89, hold nu kæft. Det er Eilos, men Bot Trump det er ham, der har det mest overvægt. De andre 2, de har kun B, tror jeg. Det her, det gør helt ærligt, ikke har lyst til at stemme på Trump. Nej. Det kan bare, jeg ikke har lyst til at spille Cash eller Counter-Strike. Source, de gør helt ærligt. Hvem er det, der ikke har opgraderet sin account til Prime? Det er det, der gør, vi kommer mod dem her. Prime kan ikke sætte til nu. Ja, det er fucking blæb, det er der, der gør, vi kommer mod sådan nogle Nej, men fucking det skulle idioter. da slet ikke sætte til nu, for den fast i Der er ikke nok, der skal være det til nu. Jo, der er. Jo, der er så. Grenade out. Flashbang. Jeg er fandme bange. Throwing a grenade. Nej, han er fandme købt den op. Hvad er det ham? Ja, det var fandme så. Ej, han er... Så nu hedder han bare... Ej. Drenge! Jeg sværger. Jeg så ham engang. Han skød mig bare hovedet lige med det samme. Port ham. Nej! Jeg Jeg dingede sværger, ham! han er fucking... Ej, så I det? Ja. Oh my god, så I det der? Ja, så det gør. De prøver engang på at skifte. Jeg har kunne høre ham der løbe rundt hele tiden. Han også bare ham der. Han vidste bare, at jeg var der hele tiden også. Jeg er 1-7. We will make them Jeg var 4-2. Jeg kan altså ikke dig i det her game, det gør jeg altså ikke. Jeg skal jo bare rush B i alle runder. Skal vi bare håbe på, at de lige pludselig bliver 3 af dem kigget for hack. Jeg håber han... Ja, jeg blev bandet i cash for at sidde her, ikke jo. Jeg skal altså have sådan en vinkæld. Nej, der står bare 2 over. Nej, jeg bliver bare skudt igennem fra spawn. Fuck mig nederen. Jeg nåede ikke engang se ham, før han skød mig i hovedet, jo. Hvor er han? Oh my god. Ah! Jeg fik ham fandme. Ej, så I. Ej, han er klam. Ja, han går jo bare og skyder, så vender han sig bare 180 grader og skyder han i hovedet. Det er jo fucking latterligt. Alligevel. Zero fuck skill. Nej, jeg tror snart, jeg har fattet en hacker. I behøver ikke sidde og vegne over det mere. Nej. Bare blive ved. De kommer ud til den. Nej. Nej. Lol, så blev han mig for fucking cheat. Hvad er det for? Using the same cheat. Right. Stop cheating. Skal vi bare gå B? Jo. Let's B. Let's B. Okay, køb kigge. Og skal I kigge højt, fordi de har 2, der spiller så højt hver eneste runde. Fuck det, jeg skal fandme ikke på B, hvor ham luderen står. Nej, de har jo en hacker på hver side. Eller... Så lad os gå midt. Nej, der har de... Lad os tage Trump. Ja. Nå. Nej. Ja. En event. 20 på Nikolaj, han bliver dinget om 3, 2. Det er ikke ham, der sidder og snyder. Ham der... Men de er stadigvæk premates alle sammen. Nå, dræbt han... Hey, så står der ham der Trump, der han dræbte en enemy, mens han var blevet af en flashbang. Jeg ved ikke, det er måske, fordi han kan se en rød firkant rundt om den. Nej, det kan han. han har... Jo, det tror jeg måske, han har. Men han er jo bare aimbot, jo. Prøv bare at stille jer i spawner, så ser vi den nakker os. Hvor de skyder skæmt væk, hvorfor skulle de ikke kunne dræbe sin smoke? Boost me. Ja, de rammer her. De begynder bare... Boost me. Nej, skal vi ikke have noget sådan sygt, så vi bare kan se, at de sidder og hacker? Skal vi have bag nogle klapper, ikke? Jeg skal nakke os igennem væggen. Jeg sidder bare og gemmer mig bag den her væg her ved spawn. Så jeg venter på, at den kommer og skyder mig i hovedet. Jeg er lidt rundt, jeg skal sige bare. Og jeg sidder i din smoke lige nu. Han kommer nu. Igennem main. Drenge, jeg blev skudt igennem. Jeg blev skudt igennem væggen. Jeg blev skudt igennem væggen. Jeg mener det. Jeg blev skudt igennem væggen. Ja. Jeg blev skudt igennem. Jeg har ikke lavet en lyd. Jeg har ikke lavet en lyd. Ja, så var det nervøsitet, der fik dig. Nej, det er bare løgn, det der. Det er bare bullshit. Det var fuldt, det var, at vi rent faktisk kunne dræbe ham. 2 gange. Okay,
All camp spawn and let's place plan. Nej, vi stiller os herover. Move it. Vi stiller os bare foran alle indgange. Throw in smoke. Green, sit der, over here, green. Der. Over der, green. Nikolaj, på lige. Nå. Smoke. Hvorfor gør han det så obvious? Det tilter mig helt. Ej, jeg vil sgu ikke. Nej! Eller han gør det sådan her, men bare... Ej. Nej. Ej. Jeg bare gør det nederen. download, og der er så Det viser er jeg fandme det. bare nederen. Ej, det er sgu da ace mod cheaters. I sagde det skulle da bare pistolrunden. Nikolaj, kan du ikke lige optage det her? Nogle af hans OP stik hacker så optaget, så skulle Danmark sige, at de skal report ham. Jeg optog det helt for sig. Gør du? Jeg har 16 minutter. Hvad? Jeg har 16 minutter. Oh my god, han pre-fired igen. Jeg magter det. Han fulgte ham bare hele vejen. Sidder op. Så kommer de bare 3 på CT. Nu lader det ligesom, man ikke kan finde på dem. Han så bare, oh my god, det er de der. nu tror de ikke, jeg hacker. Ej, så jeg er spinbot her. Ja. Ham en har spinbot også. Ja, det er Trump. Han er fandme død. Han er død 6 gange. Fuck, han Vi er kan bare lort. alle sammen bare flash midt, og så bare løbe ud. Er der ikke en, der bare- Se mig, jeg er 1-1-11. Jeg har 11 fucking kills. Together we can do this. Bare en eller anden, der bare står flash. Jeg står bare flash over midt. Vi er alle sammen nede midt. Det er fandme sådan en game, hvor han begynder at runde. Jeg blev dræbt, jeg var ude i medteam. Det der bare siger, hvad det hedder. Oh my fucking god, du stop. Hvor er det? Nej. Ej, søj! Ja, jeg så det godt. Ja, du ramte ham ikke, du lort. Nej. Jeg når at skyde 2 skud, og så er han bare med autoen. Og så der med, altså han rammer alle i hovedet med auto. Altså det er der ingen, der gør. Nej, det er bedre klart, at hacker. Og han er bare hele tiden der, hvor vi er. Det er mega underligt. Ja, lad os blive spawn. Kan vi ikke godt blive spawn, dreng? Man kan ikke skyde gennem den her kasse, kan man? Run, Hvordan Nikolaj. fungerer så? Kan man skyde gennem den her? Nej, det kan man ikke. Hvordan Lad os blive her, gutter, vi bliver her. Jamen, Vi bliver her. Nikolaj. Simon, kender du godt til det her? Ja, smuk du bare det her. Ej, det var vi gode til. Jeg skal derop på. Bliv ham bagved, Frederik. Vi er okay. Snart skudt igennem. Hvad gør det op? Jeg blev skudt derovre. Jeg blev skudt igennem døren herovre. I'm throwing the Gjorde du? Ja, både mig og Nicolai, vi blev skaldet, vi stod herovre. Lidt højt. Rigtigt. Jeg bliver bare skiltet her. Der kan man ikke Det skyde er igennem fandme kameraet. nederen, det her. Kan det ikke gøre sådan, vi får... Frederik, man kan ikke skyde gennem her, vel? Ej, jeg bliver dræbt nu. Jeg blev dræbt nu. Hey, der kommer han har Marine. kun navigering. Han kommer. Han kommer lige foran nu. Vi har en chance, han. Hackeren, han er på A. Eller Trump er på A. Fuck, de er bare færdige. Det er fandme I'm throwing the red flag. Jeg Vi beder har ham, fandme en ikke? chance, ja. Jeg beder ham strip. Jeg strip. Flashbang. Nej. Han smukkede for at skyde mig igennem smoken, så jeg kunne skyde ham. Oh my god, så mig ikke engang. Jeg var helt... Nej. Jalla! Han var ind på det der. Du bliver ikke sur nu, Tim. Jeg vil... Du må ikke blive sur for mig. Det var for sjov. Simon, hvad laver du? Ja, Det ved jeg ikke. vi skal bare blive Nej, vi skal bare blive her. Bliv ham bag den her sorte boks her, der kan de ikke dræbe os. All stand the corner spawn. Follow me. Follow me. Do not follow me. Hvem er det? Bitch. Kom lige herhen, gutter. Jeg skal lave flere nogen til hans hack. Nu laver jeg en, hvor jeg lister hele vejen op. Ej, jeg fik assist. Nej! Jeg booster. Han sutter os med Deagle. Nej, vi kigger bare den her vej. Jeg booster. Ej, Fruto. Nu dør du 3. Han kommer. Ham der, han gør det ikke så obvious som ham den anden. Men han hacker også ham der. Jeg ved stadig, han gør det. Husk lige at report dem alle. 43. Fucking 43 kills, altså. Altså, det er jo faktisk device, vi spiller imod. Jeg ved med, at han kommer ud midt. Vi skal bare alle sammen spille os midt, kan vi ikke?
Det kunne være en fucking deagle. Og gå bi. Der er Gå en bi. der er sikkert en CZ eller et eller andet, bare fyr sig. Ja, så får han lige ace med sus. Rustig der, hvis den gjorde. Ej, hvad laver du? Knife ham bare lige. Det er bare friendly knife tap. Sådan. Fuck, ej, jeg fik ham. Jeg kan gjorde det bare. Jeg kunne godt hans væk, hans... They don't know where Simon is. Jeg havde sgu da aimet lige på hovedet af ham. Jamen, så er det grin. Jeg skal lige tage mig over, jeg også. No matter it's Jeg har my accepteret, game. at vi bliver voldboldet det her game her. Hvad fuck vil du ellers med en hacker? Jeg har bare åbnet mit røvhul bare, klar bare til at... Det er bare ready. Nej, jeg bliver skudt. Ej, jeg Oh my god! Han er Kom så nu. fucking Kom klam. ud nu, han er ude midt nu. Han er så klam. Han er ude midt nu. Jeg er klar at skyde mig igennem. Nej! Jeg Han troede er- bare, jeg havde en lille chance. Nej, shit. Der. Hvad fanden regner ham der den ene med? Det bedste er, gutter. Du skal ikke være med i Gutter, skolen. gutter, det bedste er, de er 5 premates. Er de? Ja, det er de jo. Det ved jeg. De er jo 5 premates, så er de også chevy. Jamen, nogle gange der kommer de ikke altså. Jamen, så de får ikke nogen win for den her. Det er dem, der er premate med i hvert fald. Nej. De får sgu da ikke noget at vinde alligevel. De hacker det sammen. Og så... De siger, Nå, så kan jeg også lige reporte ham for grief nu. når Trump han dør, du skal jo bare reporte ham for det hele. Det gør har ikke ikke nogen gjort. forskel. Du kan ikke reporte for krænkende tekst-chat, når han ikke har skrevet noget. Jo, jeg tror, det er nogensinde... Det er jo aldrig blevet taget seriøst af Valve. Nej, men når man reporter dem for det hele, så kan man jo sige, Ja, men altså, ikke griefing, det der abuse. Flashbang. Sådan er det nu. Så er Jeg svæver, Okay. at de her, de er værre end dem silver til at spille på i dag. Altså til hack. Nej, det er bare til at spille. Prøv at se mig, jeg er nået Nej! Det er fandme altså noget af begge hacker. Ui, han fik ham. Og så dør han bare. De kommer på point. Okay. Og det var den dårlige, det der. Der kommer han sgu. Ja. Kommer lige dig på den game. Vi kan bare blive spawn. Skal vi ikke bare... Stay spawn. We stay spawn, green. Bag bilen, bag Ja, bilen. vi stiller os alle sammen bag bilen. Nej, hallo, han kommer med Stay behind car. Come green. Stay with us. Stay with us. Good job. Så til det. Boost me. Thank you, my friend. Det er fedt. Jeg kan smoke. Hvis man smider en make Jeg prøver lige at smide en nade. Nej, jeg gider sgu ikke. Jeg har da dræbt Nej, en. I skal gemme jer bag bilen. Hvad er det, I laver? han er ikke smækket. Fuck det nede. Hallo, en stik er der, og så en stik er her. Det er ikke noget skyder. Flashbang. Nej, au! Nå. Og han døde, han Han døde. døde. We got them. No. Jeg ramte ham. Ej, han rammer mig bare i hovedet lige med det samme. Det gør han ikke engang. Det er med den er plantet. Fuck B. Nikolaj, der er kun 2. Så sad de der. Hackers down. Kom så, Simon, nu skal du lave et hack. Ej, du ramte ham, du kunne se det. En bot. Throwing flashbang. Stop. Easy. Prøv lige at uploade det til Slow Danmark eller Oh my god. Ej, og så får han da drop. Nej, den er lort. Oh my god, det er 50 Det bedste, det er en af de våben, man kan få med allerhøjeste. Lavest flow. Ja, laveste flow, det bliver ment. Jamen, den er penge der. Jamen, den er ingenting værd. Okay, hvad er din revolver-case var? Men skal du bare... Den der revolver case. Nej, hvad er din revolver-case var? 3 cent, hvad er det, der skal være hund?